er det ikke noget. Nej, man kan godt se, at derfor er det over, at det er det. Det ligner jo nærmest en nytårsraket, der er sat sig ind. Hvor fanden blev den lige pludselig væk? Kan du godt se de andre? Jeg kunne sgu heller ikke se den. Nej. Jeg troede, at jeg kunne da godt komme rundt og bare væk. Jeg sagde, okay, vi bliver nødt til at dreje eller gøre et eller andet, som ikke skulle være det. Thank you.
Det er hele tiden. Hej. Suzuki. Guitar. Nå. Okay. Benzin eller diesel? Ej, benzin. Ved godt, det ikke der. Ikke engang det fine brændstof på den gamle her. Så har du fået den med en diesel og en benziner. Men med mit kørselsbehov, der er benzin. Og foretræk. Fordi jeg går ikke ud og ligger og kører 10, 20, 30 km hver dag. Og så prøv at starte på den også. Nå, ja, det er den, vi sover ved. Jeg tænkte på, når du ligger og kører 100 ude af motorvejen, ja. Når du kommer ind og kører 4, ja. Så gasser den også ned på 4. Nej, på 100 er en foran. Ja, det er sådan noget. Men altså, på den anden side, så kan vi godt.